Og velkommen til Skater.dk, Søren Bastian SB kalder jeg det bare. Ja, så velkommen. Så hvad den her lille kanal egentlig handler om, er faktisk bare, at mig og min ven Søren, vi vil skate og lave videoer med det, og vi er danskere. Ja, så det er egentlig bare basic shit, hvad vi egentlig vil lave. Jeg har lagt få videoer ud, de er ikke så gode af hvad vi har lavet, men der kommer mange flere, og jeg har et par jeg lige skal have lagt ud her måske i dag. Så jeg vil være rigtig glad hvis I vil subscribe til kanalen, og nu vil jeg bare lige sådan snakke lidt mere hvad det skal ske og sådan noget, så vi ses, hej. Okay, så hvad vi basic laver, som jeg sagde før, det var bare at vi skater, laver sådan nogle vlogs, tror jeg også. En ven der kalder det vlogs, det ved jeg ikke rigtig lige om det hedder, men det er lige det vi skal lave sådan nogle, om hvis vi får en ny skateboard eller hvad der nu end sker. Og der er en ting vi rigtig gerne vil have jer til derude. Hvis I kan lave noget sponsori for os, eller hjælpe os med at være god, skriv til os, skriv til mig på min på min Facebook til mig, hvis I godt vil kunne tænke jer at være med i nogle videoer, fordi vi vil rigtig gerne have flere skater med i vores videoer. Det vil vi rigtig gerne, men der er lige fucking fluer over det hele. Det jeg mente var, at det vi gerne vil have, det er nogle flere med måske. Men vi er så kede af at sige, at der er måske mange i København, der ser det her, fordi at jeg har set mange, der sådan kommer på København og ser mine videoer, eller sådan nogle ting igennem i København. Så vi vil rigtig gerne have nogen fra Midtjylland, fra Randers omkring. Måske nogen der kunne komme til Jylland fra Aarhus eller Viborg eller nogen steder, jeg ved ikke. Måske bare lige en dag til at filme med os, fordi at vi vil rigtig gerne have flere lige med. Så hvis I skal, så jeg sætter lige, I kan lige komme til at se min Facebook nu. Ellers kan I også bare skrive til mig herinde på kanalen, der er heroppe et eller andet sted. Men nu får jeg lige min Facebook, så kig nu. Så det her det er min Facebook, Bastian Hermansen. Undskyld, jeg er sådan lidt træt. Og kig lige grundigt på den. Jeg ved, jeg har det navn, men det er mit navn, så ja, det er bare mit navn, som I lige kan skrive til mig på Facebook. Så kan I måske lige få mit telefonnummer eller noget, eller jeg ved ikke rigtig hvad. Men husk, vi vil rigtig godt have flere med. Også hvis der er nogen derude, der kan lave nogle hvad fanden det hedder, introer til os eller noget, eller hjælpe os med at redigere eller lave musik, så vil vi rigtig godt have jer med. Så vi ses lige om lidt, når I lige har testet det her ind eller sådan noget, hvis I vil skrive til mig. Hej. Okay, så det var min Facebook, Bastian Hermansen. Søren har ikke lige nogen, men vi har også Skype. Jeg hedder jeg kan lige kigge nu, fordi jeg har lige min computer frem. Jeg hedder Bastian, men min konti er Bast0233. BAST0233. Og det er mig, der ser sådan noget på billedet. Handicappet, ja. Yeah. Og Sørens, den er fucking fluer. Den hedder Søren.dk, det hedder den ikke, gør den? Jeg kigger lige, guys. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Den hedder Soren P42. SORENP 42. SORENP 42. Og han står sådan her med en cola under det eller sådan noget. Der står dansk, og vi er dansk selvfølgelig. Så ja, og derude på sådan et eller andet lort, der hedder han Søren.dk, men fuck det. Sagt, I kan bare Skype mig, og Søren, jeg ved ikke lige med Søren, han er ikke altid på, og hvis I ringer til ham, han er sådan lidt, han har nogle problemer og sådan noget heroppe og sådan noget, men det vil jeg ikke lige snakke om. Jeg har ADHD for eksempel også, men fuck det. Allerbedst, hvis I ringer til mig, fordi Søren han vil gøre sådan, hvem er I? Hallo? Og sådan noget, hvis jeg havde fortalt dem om mere, fordi han ville tænke, hvem er I og sådan noget. Så sagde det sådan et eller andet med skater, sådan, så vil han sige sådan, at jeg med rampen. Han vil sådan blive lidt forvirret, så ring til mig, hvis I vil vide, fluer, hvis I vil vide
noget om noget, ja, om vi vil være mere eller noget. Og vi tænker, jeg tænker, at det vil være en rigtig, rigtig fed idé, hvis det var, at vi kunne lave sådan et møde sammen et eller andet sted. Ikke et møde, altså sådan, når jeg prøver, jeg har en date der. Sådan en mega fed dag med dildoer og sådan noget ting. Undskyld. Jeg mener med et møde er, at vi mødes sammen. Og så kan vi lave en skaterdag video, hvor den tager pisse lang tid, og jeg redigerer pis og lort, og det er svært. Så. Ja. Så hvis der er nogen, der godt vil være med til mødes, så laver vi sådan en anden special dag med os, hvor man kan møde os måske på byggeren, eller inde i byen, eller her, hvor mig sådan skater, eller noget, som vi skater rundt omkring, så tæt på vores hus. Så. Jeg er rigtig glad for, at mig sådan har lavet den her kanal, og jeg ved, at vi har ikke nogen på den, også hvis der kun er en, der ser den her video i det her år. Det er det sikkert ikke, men prøv at høre her. Jeg vil være så glad, hvis I kunne fortælle jeres venner om det her, og sådan nogle ting. Skatervenner, alt muligt. Så lige nu vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og vi ses på et tidspunkt. Så mange tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og skriv til os, hvis der er noget. Så ses vi. Hej.